Jeg begyndte som familieaflastning, fordi jeg synes, mine børn var blevet så store. Og jeg havde kun en af dem hjemme på det tidspunkt, som jo stod og klarede sig selv. Og så synes jeg havde plads og tid og rum til at have et barn som Rasmus. Det er min datter og min søn og svigerdatter. Og så er der William, mit barnebarn på 8 måneder. Og så har vi Rasmus. Og Rasmus han har lavet sådan en flot tegning til mig. Den fik jeg sidst, han var i børnehave. Ikke også, Rasmus? Ja, det gjorde. Altså det her, det er ren hygge. Og Rasmus han er her jo en weekend om måneden. Og det er ligesom andre familier hygger sig i weekenden. Det er sådan noget med at stå sent op og spise morgenmad og stille lidt fjernsyn og gå tur ned i centret og handle ind og gå tur med Silde. Og så tager vi en togtur en gang imellem. Det kan Rasmus rigtig godt lide. Vi har god tid til det hele. Vi skal ikke jage. Jeg synes, det er en utrolig god ordning. Altså, vi har utrolig meget glæde af den. Simpelthen fordi det giver Rasmus en familie nummer 2, ikke? Og nogen at være tæt på og være gode venner med. Samtidig med, at vi bliver aflastet også. Jeg synes ikke, det er noget nederlag. Og jeg vil egentlig sige, at på det tidspunkt, hvor vi træffede den beslutning, så var det et tidspunkt, hvor vi også havde overskud til at kunne gennemskue, at det var det, der skulle til. Dels, som jeg sagde, det der med, at jeg tror, det er vigtigt, at Rasmus kan have så mange relationer som overhovedet muligt, men også i forhold til, at vi også er en familie, som skal tage vare på os selv, for at kunne have det overskud til at kunne tage vare på hinanden. Det er simpelthen så hyggeligt. Ja, hov, skal vi lige holde her. Rasmus han er meget udtryksfuld i sit ansigt, og derfor fornemmer jeg hurtigt, hvad det er, han vil. Om han er sulten eller træt, eller vil hen og sidde og nusse lidt og kæle lidt med mig. Og det er nogle ting, jeg har fundet ud af efterhånden, som jeg har haft ham jo nu 3,5 år. Ikke? Så det gjorde jeg. Ja, men det er da rigtig hyggeligt. Den måde, som Rasmus reagerer på, når vi taler om, at han skal derud, og den måde, som vi har, den kommunikation, vi har med Janni, det giver os kun en fornemmelse af, at det er et godt og trygt forhold, de har. Hyggeligt, venskabeligt forhold. Der er som regel tryk på til daglig, ikke? Og Rasmus er træt om aftenen og sådan noget. Ikke? Så der har vi lige en enkelt aften, hvor vi har en puster, hvor vi kan koncentrere os lidt om Emil og Olivia, og have sådan lidt mere, hvad kan man sige, normal dagligdag. Og i weekenden også, jamen, der har vi mulighed for at foretage os nogle ting med Emil, eller hvis der skal bygges lidt om, eller der skal laves et eller andet, så er vi fri for at tænke på, at vi nu er fuldstændig bundet op, ikke? Som vi normalt er. Jeg synes, det giver nogle ting, fordi at Rasmus han er jo en utrolig glad og dejlig dreng, og det giver mig noget, det giver min familie noget. De ser også, at der er børn som Rasmus, som er handicappet, men har det rigtig godt og er glade, og han kommer fra en god familie, og det synes jeg også er vigtigt. Hvad kilder det? Ja, det kilder lidt. Men vi kan ikke undvære den. Det kan vi ikke. Det kan man se. Altså netop det, jeg siger, men når Rasmus er her, så er han her, og han er en del af vores familie, men når han ikke er der, jamen så er der lige det ekstra luft til at også at være sig selv en gang imellem. Og det er jo så Rasmus' værelse. Det er her, Rasmus er. Sover. Ikke, Rasmus? Hver gang jeg sender ham afsted, ikke, om morgenen der, så siger jeg til ham, ej, nu skal du til Janni i aften, Rasmus. Ikke? Så bliver han glad. Så siger jeg til ham, husk nu at klappe Silde fra mig, ikke? Det er hendes lille hund. Ikke? Og så bliver han så glad. Ikke? Godt, Rasmus. Super. Fordi så har han ligesom også, han har Silde der også, ikke? Og så kan vi snakke lidt om det, men det er ligesom hans hund på en eller anden måde også. Ikke? Og så det er simpelthen, på den måde, der er det sådan meget, meget kærligt, og det er sådan lidt, kan man sige, familieagtigt, ikke? Og han har ligesom sådan en fribase, samtidig med, at det er en aflastning for os. Ikke? Så Rasmus får nogle andre oplevelser også, ikke? Hvor han kommer tæt på nogen også, hvor han ligesom får dem som venner eller som en form for familie. Ikke?